Back at it again, back at it again. I dag skal vi teste noget nyt, fordi det er fredag. Og jeg har ventet meget lang tid på at komme igennem med det her. Det har taget nogle drastiske drejninger på mig, mentalt. Jeg har ikke sovet godt. Jeg har ikke været klar. But you gotta do it. You gotta do what you gotta do. Vi har Poppy Playtime åben. Hvorfor har vi Poppy Playtime åben? Spørg mig det. Wallah, jeg ikke ved det. Men we gotta do what you gotta do. Jeg tænkte, lad os spille noget Poppy Playtime i dag, fordi... Faktisk, jeg ved faktisk slet ikke hvorfor. Wallah, lad os bare gå i gang. Jo, okay. Okay. Hvordan tager jeg ting op? E. Jeg kan ikke se at se en film igen. Trespassing, ah? Har jeg ikke lys? Men grøn, pink, gul, rød. I got it, I got it, I got it. Altså, jeg gider ikke til at se det her shit. Det gør det bare værre for mig. Makes it even fucking worse. Okay. Jeg har set det her. Det er det første, jeg så. Jeg har ikke set mere end, hvordan man kommer mere. For så var jeg bange. Han gik... Allah! Wallah, hvis sådan en giver mig jumpscare nu, ikke? Så gakker jeg. Huggy Wuggy. Hvad skal jeg? Allah! Ja, G, fucking G. Grab. Laser. Okay. I see it, I see it. Hvad skal jeg nu? Manden er væk. Manden er væk. Okay. La ilaha illallah. Allah. Stairway to hell, G, fucking G. Fuck mig. Skal jeg helt... Okay. Der skal ikke noget, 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 der skal ikke noget. Gul tape. Nå, fuck det video alligevel. Er det ikke bare sådan en ting, hvor der er det ikke bare en lady ting med videoer? Oh my days. Remember to take breaks. Okay. Okay. Skal jeg ned? Nå, kom op igen. Fuck it. Okay. Det var en der. Jeg mangler den sidste.
Åh, fuck mig. Allah. Ananı sikeyim, hvorfor skal den derned over dig? Ah! Fucking yes, så er der liv på. Okay. Så. Okay. Fuck. Okay. Oh, fuck. Allah! Fuck mig. Jeg er færdig. Jeg er færdig her. Jeg er low-key færdig her. Jeg ved, der kommer noget frem. Make a friend. Ja. Og så ind her. Ind der. For fuck's sakes! Oh my god, jeg er dummer end lort. Jeg er dummer end lort, det hænger jo sammen selvfølgelig, for fuck. Så her sådan her. Hvordan fuck gør jeg det? Skal jeg hoppe her? Allah. Allah! Jeg er varm. Jeg er fucking varm. Han kommer til at komme her, men jeg ved det bare. Jeg ved det er ham, der kommer ud her. Jeg kan bare smage det ham, der kommer ud. Hey, yo. Low-key? It ain't even that bad, bro. Nobody leaves without a toy. Okay, jeg ved eller hvad? Hvad skal jeg nu? Allah! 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 والله يكون ولا يكون لا والله نهوري لا يا لوس لا Kom nu Allah gjorde det. Jeg kan ikke. Vent. Hvad skal jeg? Nej! Jeg kan ikke det! Nej, jeg kan ikke det. Jeg slukker nu. Fuck! Mit hjerte! Skal jeg gøre det igen? Wallahi, de leger med mig. Jeg kan ikke. Oh my
fucking days! Man. Hvordan skal jeg gøre det her igen, Wallahi? Ja, jeg kan ikke få mig selv til det. Jeg er oprigtig, jeg kan ikke få mig selv til at gå derhen igen. Okay. Wallahi, hvad ligner jeg oprigtig? Jeg er glad til det her lort. Jeg er ikke glad til det her lort. Jeg sværger, jeg er ikke glad til det her lort. Fuck! Okay, han kommer ud her. Okay. Vi sprinter, vi fucking sprinter. Allah, Gud, hvad med mig? Det er det her, jeg kan. Jeg kan ikke der igen. Ikke igen. Jeg er din far. Fuck alt, hvad din far står for. Din far. Din far! Oh my days. Oh my fucking days. Jeg skal væk. Wallahi, han er bag mig. Han er lige fucking bag mig. Okay, vent. Wallahi, vent på mig. Lad være. Wallahi, vent. Wallahi, han er hurtig. Jeg kan høre ham lige bag mig. Jeg sværger, jeg kan høre ham lige bag mig. Han er fucking lige bag mig. Han er lige bag mig. Ola, han er der. Og så kommer han der. Ola, han kommer der. Fjern der. Åben. Vent. Wallahi, vent. Det her, hvad skal jeg? Træk den nu. Ola, han gør det. Ola, han er død. Okay, fuck it. Allah. Og jeg er ikke klar til det her fucking lort. Hvor lækker. No. Stop. Go back, turn around, data. Jeg kan ikke løbe, fordi jeg tror, jeg lukker her efter dem her. Jeg tror faktisk ikke, jeg er til at gå ind. Jeg tror bare, det er det første gang, jeg lytter efter nogen, og så holder mig her. Fuck den der baggrundsmøde. Hvordan fanden er den? Jeg kan ikke skippe den. Jo, hvordan... Fuck! Holder. Hvad er det for et spil? Hvad skal jeg her? Jeg knæver dig. Nå, nej, det her spil, det er ikke for børn. Det er ikke for børn. Gud. Det var ikke meningen, jeg skulle gøre det. You opened my case. Hvad skete der? Her vi played chapter 1 tight squeeze. Ja, jo. Hvad skete der? Tabte jeg?